Enemy, du kan godt kigge den vej. Kig nu ud af vinduet, I to. Ja, men vi kan ikke kigge, vi kan ikke sigte dernede lige foran. Kasper, hvor meget skal du have for at få den i røven? Et par testikler. Du skal slå min glædesovs. Okay, man. Du skal høre, Snuggy, Mittekuds han vil gerne at sluge min glædesovs af her den anden dag. Der er ingen nær derude bagfra. Ja, jeg sagde til ham, at du skal slutte med glædesovs. Og så sad han og snakkede i telefonen sådan, ja okay. Okay, mom. Oh my god, han sidder lige dernede. For helvede. Jeg er så tæt på han Loki. Okay. Og så forlader I mig alle sammen heroppe, men hvad er I for nogle bøsterøv? Jeg kommer op, når døde du dog, eller hvad? Åh, nej, jeg er ikke død heroppe, mand. Alle sammen. Jeg bliver ved med at blive nakket, inden jeg kommer op, mand. Jeg er 3 kills for Halogen. 2 kills. Tak. Men jeg er bange samtidig. Bare rulle mit barn, jeg skal nok være der. Nu vil jeg lige sætte en sentrygun herude på. Så kan man tage de sidste 2 kills. Fader Medicus, du som er i PlayStation. Hellig i vorte de små børn. Hey, Cash, vent op, mand. Jamen, jeg har en sandhyggeren, de vil have først. Så tager den. Ja, men... Der døde jeg. Der er 2 kills fra han fucking Loki. Jeg har en 12-0. What the heck? Og nu smager de også en sandhyggeren. Jamen, skal jeg ikke tage et par sæt briller på, så kan de også lade med briller. For helvede, mand. Jeg har en 2-7 sko, altså. Nu tager de en sniper med mig her. Sådan. Nu kører det. Det spiller bare, du ved. Honeybatter, sniper, et par granater, og for satan, og så et headshot. Sådan, det kører fandme med det her. Finger. Surprise, Medicus. Nå, hvem snakker? Hvorfor snakker du til Medicus? Medicus er her ikke. Det er fordi, jeg har set sådan en film, og så har det en fordom om Medicus samtidig med. Okay, det her, det kan jeg. Jeg kan ikke spille med... Jeg kan ikke komme frem med det her. Rema, lad mig poppe den for dig. Boing, boing. Lad mig blokke den for dig. Der er helt ringe. Pas på. Kom der. Har du... Kaff, kan du dække baggangen eller noget? Det kan jeg høre. Jeg har smadret en rygsæt. Så gå! Nej! Hvor fuck er det? Sådan! Ham der var jo bøsekal, ham der. Hvem fanden? Bare ikke rigtig, ikke? Jo. Quit. Bøvse. Ja, så skyder vi bare på samme side, mand. Så var pingen sgu lige på anden side. Det er ikke ja, okay, jeg tager en anden vej, ja. I hate terminal. I just fucking hate it. Du bare vent, Kasper, når jeg får fat i dig, så holder jeg fast om din næsebor, kommer den i munden, så dine øjne de blæser ud. Fuck, hvor var det ikke. Så du det? Nej. Surprise, Jack Bing. Surprise, motherfucker. Jeg
tror, han ville lyde som sådan en lille fugl, hvis det skete. Og hvordan vil det lyde? Som sådan en lille fugl. Hvordan lyder det? Jeg kan ikke, der kommer her, Ole. Surprise! Beep, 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 beep! Så nu i den stil. Surprise, Laksens! Synes det er også bare den bedste video, den der du viste. Yeah. Surprise, Amelkes. Så bliver den bare losset op i røven på mig. Det er så sygt. Nej. Jo, det kan jeg love dig for. Nu er du også bare pervers, Kasper. Altså, så er han i gang til at løbe på Jørgenstein. Rigtig godt i gang. Så lige pludselig, så bliver den bare hivet ud. Og så er det, han bare skal til at presse den igen. Den er hun bare ikke ned med. Og så er det bare sådan, åh, it hurts. Så synes det, den video, det er ligesom at se far til fire om igen, mand. bare hvor de der Ole og Emil, de bliver anal voldtaget af onkel Anders der, mand. Ej, jeg bliver magter. Jamen, jeg hader de der lorte. Hvorfor er de der hunde overhovedet med? Hvis man ikke er til mennesker, så skal der også være noget til andre. Så længe de ikke ved overlad. Nemlig. Surprise, guard dog. Roof, roof! Kører vi overhovedet, eller? Jo, det tror jeg. Er close. Er vi bare en klok nox? Ja, graven jammer nu. Wow, graven jammer det, man. Jeg har kraft. Og der findes fandme ikke det, jeg ikke har. Du har ikke AIDS. Jo, det har jeg. Nej! Den grad. Jeg fik det. Ruff! Det kan jeg også få ikke engang. Ruff! Du skal slå med glædesavs. Ruff! Det var glædeshund valgt. Du har glædeskildpadden Flemming.